og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en lille sød ting til sit værelse, som man kan have til at stå. Først så skal vi bruge sådan en fin vase her. Skål, ikke vase. Den har jeg fået lov til at låne af min mor. Lån, ja. Så skal jeg også bruge sådan noget her. Sådan noget savsmuls noget. Det skal vi i hvert fald også bruge. Og så skal vi bruge 3 lys. Jeg tog faktisk bare nogle lys, jeg ved. I hvert fald at det er nok op til 3, vi skal bruge. Så 3 lys. Det kan godt være, ikke får brugt dem, men så ligger den bare på plads. Så skal vi bruge sådan en her. Ja, så skal vi bruge med bakke på den her. Fint. Så skal vi også bruge. Så tænker jeg bare, at vi skal gå i gang. Eller mere, vi skal bruge. Nej, det er det ikke. Først, der starter vi med at tage sådan noget fuld halløjs sådan noget her. Whoopty. Og ligger i vores vase. Ej, jeg tror faktisk ikke, den er stor. Det dur. Så tager man noget af det og putter i sin vase. Så allerede ser det sådan lidt hyggeligt-agtigt på en måde ud. Så tager man sin lys. Det er virkelig hurtigt at lave. Sådan. Så tager man sin lys. Okay, det var, hvis jeg lige viser det der. Sådan der. Faktisk tung, den her. Så tager jeg lige den her. Nu tror jeg, tager sådan lidt her. Sådan der. Sådan en lille ting her til sit værelse. Ej, hvordan den skal den stå. Jeg kunne måske godt se, der var noget blåt bagpå, men så er jeg ikke af det. What? Det er svært. Det er bare lige noget, som jeg tænkte her kunne være fint. Ej, okay. Sådan her. Ej, undskyld det her. Ja. Sådan. Hvad er det, man skal bruge den her til? Den kan man skal sætte her. Ja, den her skal man skrive land på, så lad os gøre det. Ja. Så indtil videre er resultatet sådan her. Og så tror jeg lige, at jeg vil vise jer med nogle lys i. Så fint ud. Rigtig fint. Super. Stil lige det derovre. Godt. Så tror jeg, vi skriver landhavet. Hvad kan det skal være? Jeg tror bare, jeg skriver I love you. Jeg vil selv bestemme, hvad I skriver. Jeg er ikke verdensmester til at skrive. Jeg tror, I har en meget flot skrift derude. Okay, det er måske lidt svært at se, hvad der står der, men der står you. Jeg er bare lidt, der skulle på en lidt speciel måde, og så tror jeg vil farve det der lille hjerte. Bum. Nå. Så tager vi vores pinke her, som jeg ikke vidste, hvad jeg skulle bruge. Hold op, det går godt. Jeg laver noget helt andet, jeg skulle. Tillykke, Laura. Jeg sørger lige for at farve det et par gange, så får det sådan en fin farve. Så synes jeg allerede, at det ser sødt ud. I love it. Elsker det. Så har man sådan en lille ting til sit værelse. Og jeg ved ikke, hvor jeg vil stille den. Det er ikke påsken, jeg piller i påske. Lortet med her. Så. Til min lille søster lavede. Den kan jeg også selv lave de rimelig nemme. Så tror jeg, hvis det er min den kan jeg finde at sige. Min lille ting her. Ja, det tror jeg ved. Så den her har jeg lavet. De er fine. Ja, den siger nej, de er ikke fine, men nu er de fine. Det er okay, det er måske kedeligt at se på. Jeg siger bare tak, fordi I så med. Håber, at husk at like, abonnere og kommentere. Så ses vi i min næste video. Ja. Hej.